Young Derek would love to take my order. He works at the coffee shop just up the street. Hvert eneste år indtager danskerne tæt på 9 kilo kaffe per person, mens vores forbrug af te ligger i omegnen af 1/4 kilo. Vi er den 4. største tilhænger af kaffe i verden. Men hvor stammer te og kaffe egentlig fra? Tag med på en rejse gennem tid og sted, på tværs af kontinenter og verdenshave. Sæt dig godt til rette og nyd turen. Vi begynder med kaffens historie. Is it impossible to get a cup of flavored coffee anymore in this country? Huh? What happened with coffee? Did I miss a fucking meeting with the coffee? Huh? You can get every other flavor except flavored coffee. Kaffen startede sin lange rejse i Etiopien for længe siden, dengang vi i Danmark slog sten mod hinanden. Det er dog en myte, men det siges, at gedehyrden Kaldi var på tur med sin flok af geder. Gederne var trætte, som sædvanligt efter en lang dag i felten, men pludselig mærkede han, at gederne fik en besynderlig gejst og livagtighed. Han bemærkede, at de nippede til bærene af en busk, og han prøvede selv at tygge på bærene en gang. Det blev hurtigt klart, at bærene havde en meget opkvikkende effekt. Kaffen var opdaget. I tiden omkring Kristi fødsel var kaffen nået til den arabiske halvø. De var blevet meget glade for denne drik, og de oprettede meget hurtigt kaffehuse, hvor drikken blev nyt over en hyggelig samtale. Disse kaffehuse blev ofte kaldt de vise skoler, og folk spillede skak, diskuterede politik, og det var faktisk her, det hele skete. De glade arabere blev hurtigt så begejstrede for at nippe til den sorte drik, at den fik tilnavnet arabisk vin. Og de kæmpede inderligt for at beholde deres monopol på drikken. Dette gjorde de ved ikke at eksportere kaffebønnen, kaffedrikken eller malet kaffe til udlandet. Først i det 17. århundrede når kaffen til Europa, og den har nu endelig undvedet de magtfulde araberes greb. De første, der støder på kaffen i Europa, er Venedig. I starten møder drikken dog stor modstand og kaldes af mange satans bitre drik. Medlemmer af den katolske kirke prøver endda at få kaffen forbudt, men da de bringer den til paven, har han dog en helt anden holdning. Han er nemlig utrolig glad for drikken. Med pavens blåstempling af kaffen får den nu uanede muligheder for at brede sig i resten af Europa. Nu ser det ud til, at historien skal til at gentage sig, da kaffen hurtigt får en succes meget lignende den på den arabiske halvø. Blot 50 år efter, at kaffen kom til Venedig, har den nu spredt sig til større europæiske byer som London og Amsterdam. I London begynder kaffehuse at spire op, og situationen ligner nu meget den på den arabiske halvø. Her kaldes de dog penny universities, da man for blot 1 penny kunne få en kop kaffe. Allerede omkring midten af det 17. århundrede er der nu 300 kaffehuse i London. I det 18. århundrede bliver te betragtet som Amerikas nationaldrik, men i 1773 lægger den engelske kong George enorme takster på te. Vreden over de nye afgifter fører til det, der i dag kaldes The Boston Tea Party. Indbyggerne i Boston borer skibene og tømmer deres lastrum for den værdifulde te. De efterfølgende spændinger fører til, at titlen som Amerikas nationaldrik nu overgår til kaffen. Derfor kan kaffen også betragtes som liberalismens drik. Og nu bevæger vi os ind i teens verden. Ifølge kinesisk mytologi blev te opdaget i 2237 f.Kr. af kejseren Shen Nong, også kendt som Yan Di eller Shen Nong Shi. Kejseren var overordentligt hygiejnisk anlagt, og han krævede, at alt vand kogtes, før han ville drikke det. En dag faldt der et par tørre teblade ned i hans drik, og der udvikledes en brunlig væske. Kejseren, som var en omhyggelig videnskabsmand, fandt dette uhyre interessant. Og som videnskabsmand gør, drak han nu den brune væske. Tasty!
Te er første gang nævnt i kinesisk litteratur omkring år 222 efter Kristus. Omkring år 350 optræder ordet for første gang i en kinesisk ordbog. Omkring 300-tallet er te i Kina almindeligt kendt som en sund og forfriskende drik, men først i Tang-dynastiet fra 618 til 906 er det anerkendt som Kinas nationaldrik. I Sung-dynastiet fra 960 til 1280 er det nu blevet meget almindeligt, at tebladene pulveriseres. Samtidig er det kommet på mode at gøre brug af flotte keramiske testel. Legenden siger, at kejser Huizong fra 1101 til 1125 blev så besat af sin te, at han end ikke bemærkede, at mongolerne var ved at løbe hans imperium over ende. Det var også i hans regeringstid, at tehuset, meget i stil med de førnævnte kaffehuse, begyndte at spire op blandt kineserne og blev meget populære. I gamle buddhistiske beretninger fortælles der om Buddha, som i en 7-årig søvnløs kontemplation underligt nok begyndte at føle sig døsig. Han plukkede et par blade fra en nærliggende tebusk og tyggede på dem. Og han oplevede med det samme en opkvikkende effekt. Den første europæer, som personligt stødte på teen, er den portugisiske missionær Jasper de Cos i 1560. På dette tidspunkt var Portugal i besiddelse af en teknologisk højt udviklet flåde, som allerede havde åbnet op for søruter til Kina i 1515. Hollandske købmænd importerede fra 1610 te til Europa, og i 1600-tallet blev det en almindelig drik i England, hvor East India Company indtil 1834 havde monopol på teimporten fra Kina. I 1826 forsøgte hollænderne uden større held at etablere en egen produktion af te på Java, mens det i slutningen af 1830'erne lykkedes East India Company at kultivere og dyrke te i Assam, hvor man havde fundet vildtvoksende te. Den moderne europæiske tekultur var skabt. Tea. It's a hug in a cup. Get a decent cup of coffee anywhere. Like I'll go to get coffee at like 6 or 7 different places a day, and each place will have the shittiest coffee ever. Like that Star Schmuck's coffee. That is the fucking worst. It's fucking swill. Disgusting, filthy swill. It tastes like fucking rat droppings in warm water with some of that cinnamony powder shit to try and cover up the nasty ass flavor. I hope that chain of coffee houses is burned down to the ground by its own incompetent employees.